Jeg holder en kort, som jeg vil gøre i øvelse 1. Resten af snoren har jeg egentlig her. Den smider jeg lige om lidt. Jeg tager snoren på bagsiden af mig, fordi vi teknisk skal lære nogle ting med vores fødder nu. Nu smider jeg den snor, altså smider den del af det, og har hende egentlig kun her. Og I kan snilt holde den sådan her med lillefingeren. Kan I se, den ligger bare her, og så holder jeg lige der. Det er faktisk en lille bremse. Og jeg har også en bremse her med tommel og pege. Grunden til, at hun kigger den vej, det er, at der går en nabo herover med sin golden retriever. Det har hun fået øje på. Men det, jeg så bare gør, det er jo, fordi vi står i fase 1, eller vi står i øvelse 1, og hun scanner, så kan hun få for at se, at der er noget, der bevæger sig herovre bagved. I skal selvfølgelig ikke gøre det lige så besværligt.